Hej så sammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne lave en videoblog omkring de forskellige økonomiske aspekter, der er i at være studerende. Altså for det første så vil jeg fortælle omkring de økonomiske ting, der kan være ved for eksempel at bo i en kollegieværelse, eller i mit tilfælde en ungdomsbolig. Og for mig der koster det 2.036 kroner om måneden, og det er så af konto varme. Altså det betyder så, at det er, hvor man betaler sådan en lille beløb om måneden, som hvor man så kan bruge et antal vand eller varme ad gangen. Og så hvis nu man havde brugt for lidt, så får man det tilbage igen. Ja, og det er sådan set det handler om. Og her der skal man også tænke meget på, hvor meget mad man køber. Altså for mig der er det sådan, jeg ved ikke, hvad jeg kan kalde det, hvor meget mad man køber, men jeg spiser i hvert fald noget næsten hver dag. Eller næsten hver, jeg spiser hver dag. Jeg spiser for eksempel fisk og kød og den her kylling og sådan noget der. Så jeg spiser forskellige ting, sådan varieret kost. Og det løber omkring til at blive de 2.000 igen. Altså, jeg har ikke en helt fuldstændig tal på det, men det er også gang med at regne ud nu. Det kan jeg komme måske ned i beskrivelsen, eller som et eller andet link. Eller ikke link, bare en eller anden annotation på et eller andet tidspunkt. Men man havde de to ting i hvert fald, man skal være opmærksom på. Og en anden ting, det er også, at man skal huske at ansøge om at få boligsikring. Ikke forsikring, men bare almindelig boligsikring, hvor man får penge fra staten af, når man bor alene i en lejlighed eller kollegieværelse. Og det er en god idé at gøre, fordi så får man jo penge fra staten, og så kan man ligesom bruge det til at afsætte det til sin bolig. Og en anden ting, som også er en god idé at gøre, det er at på forhånd købe et periodekort, hvis nu man skal rigtig langt mellem fra sit hjem til uddannelsesstedet. Jeg har gjort en stor fejl i, at jeg købte for det første bare almindelig billet, fordi jeg troede, at det ville komme uddannelseskort. Det der nye uddannelseskort, man kan få til et periodekort, som kan gå frem og tilbage lidt billigere. Men det, man skal være opmærksom på, det er, at det kan godt tage noget tid, før det kommer. Og det, de skal gøre, det er at købe et periodekort med det samme, fordi at du muligvis kan få de penge der, som du har brugt på den almindelige periodekort, der får penge tilbage fra staten af på den måde. Jeg er lige i gang med, at jeg har lige ansøgt om at få pengene fra staten af, fordi at de har været så dumme, at ikke har givet min. Så derfor så er jeg nødt til at vente til, at jeg fik den tilbage. Eller til jeg fik min første uddannelseskort, og det var så omkring i midten af september måned. Og det var så der, hvor jeg fik at vide, at jeg ikke kunne få det, på grund af, at jeg åbenbart havde bestilt både SU og uddannelseskortet på samme tid, og det kunne man ikke. Altså, man skulle åbenbart vente 2 dage, efter man havde bestilt SU'en, så kunne man bestille uddannelseskortet. Og jeg ved ikke, hvorfor det bliver sådan et mærkeligt system, de lige har, men sådan skete det for mig i hvert fald. Men det skal I lige huske på i hvert fald, og have det i tankerne, hvis I bor langt væk. Jeg kommer også lige i tanke om, at når man tager på universitetet for første gang, så kan man godt blive udsat for nogle forskellige ting. For eksempel, hvor man får nogle forskellige tilbud fra forskellige firmaer, for eksempel Ida og Prosa og Studentersamfundet og sådan noget der. Det I skal bide mærke i, det er, om I får brug for sådan nogle ting her. Altså for mig, der har jeg ikke brug for at få boligforsikring eller en anden form for forsikring, fordi jeg har ikke noget som helst, så, som de andre kan stjæle. Altså, jeg har ikke nogen bil, jeg har ikke nogen computer, den har jeg med mig hele tiden, men så er der bøger, jeg har ingenting, som er noget værd i hvert fald. Derfor har jeg ikke brug for en forsikring, men hvis du for eksempel har en eller anden bil eller en eller anden værdifuld ting, som du gerne vil forsikre, så er det måske en god idé at forsikre den i hvert fald. Men i hvert fald, det jeg skulle tilmelde mig til, det var Studentersamfundet, som er en slags organisation for selve uddannelsen, hvor man kan være med til nogle forskellige arrangementer, som de laver. Og det sjove er faktisk, at når man har tilmeldt sig, så er man jo tilmeldt for altid jo. Men alligevel så skal du betale noget ekstra for at være med til de arrangementer der. Det skulle du også blive mærke i. Men ellers er det sjovt nok, altså der, hvis man er til fester eller sådan noget der. Der er for eksempel ØL, hvor man olympiske lege. Det er også sjovt nok, og der er også ruskursus, og hvor man tager noget tøj på, og så nørder det derudaf.
med at tage på en tur, og så sidder og sover derovre og sådan noget. Men det er sjove ting, man kan være tilmeldt sig til, og det bestemmer I helt selv, altså, det, om I vil tilmelde jer til det, men jeg vil anbefale, at I gjorde det, fordi det har måske lidt mere social aspekt i det, så at man ikke hele tiden tager derovre og så hjem igen, og tager derovre og tager hjem igen. Altså, det er ikke særlig sjovt. Så det er en god idé i hvert fald at gøre det. Men og det kostede 250 kroner for mig, hvor jeg så kunne blive tilmeldt til IDA-foreningen. Jeg kan ikke huske, hvad det her gør helt præcist, men selvom de har fortalt det milliard gange, så kan jeg ikke huske, hvad det var. Men når man har tilmeldt sig til IDA, så lagde jeg mærke til, at der også var nogle forskellige arrangementer, de laver, som er gratis. Gratis. For eksempel, eller også billigere, for eksempel var der en Anders Madsen comedy show, som kostede kun 50 kroner. Så det var ikke særlig meget, når man tænker på, at det er Anders Madsen her. Og det var ikke kun Anders Madsen, det var også andre. Men jeg synes, det var virkelig fedt at være med til den også. Altså, nu har jeg ikke nogen billeder eller noget som helst derfra, men jeg synes i hvert fald, at I burde overveje det i hvert fald, når I skal tilmelde jer til sådan noget. Men der er også studenterhuset derovre, som er et sted, hvor unge kan komme derovre og tilmelde sig, at være med til koncerter og sådan noget. Og nogle af dem også gratis koncerter, og det samme er også med Nordkraft op i Aalborg. Det er også fedt nok. Så jeg synes i hvert fald, I burde overveje, i hvert fald, hvad for nogle ting, I gerne vil tilmelde jer til, når I tager over. Altså, så igen, I kan stille mig nogle spørgsmål, hvis nu i beskrivelsen, eller ikke i beskrivelsen, nede i kommentarsektionen, hvis nu I har eller andet ting, I gerne vil spørge mig om, fordi så kan jeg prøve i hvert fald at svare på dem. Men ellers var der ikke så meget økonomisk mere ud over de ting, jeg har sagt, så jeg håber i hvert fald, I kunne bruge det til noget, og hvis I er forvirret over noget, så bare stille spørgsmål til mig. Så igen vil jeg gerne sige, hej, vi ses.